Sønderbro Skole holder man en gang om året trivselsdag, hvor der med klasselæreren er tid til hygge og refleksion over, hvordan man trives på skolen. Jeg synes, det er godt at gå på Sønderbro Skole, fordi at det er blevet en fin skole, og så laver vi lidt mere end bare sådan en normal undervisning. I stedet for at have sløjd og håndarbejde og sådan noget, så har vi et fag, der hedder håndværk og design, hvor vi først skal designe ting, og så skal vi lave det, og så skal vi måske beskrive processen og sådan noget. Hvor jeg synes nok, vi lærer lidt mere. Trivselsdagen er jo en dag, hvor vi har fokus på det at trives. Altså, fordi at der har været sagt så meget omkring den her skole, som måske har belastet dem lidt, synes jeg. Derfor har vi så fra ledelsens side skrevet ud, at vi godt kunne ønske os, at lærerne havde lidt fokus på de gode historier, der er i klasserne. Og i 6. klasse sluttede man dagen af med at tale om de gode oplevelser, der havde været i løbet af ugen. Vi skulle lave vores egen sang. Det var godt. Det var en god oplevelse. Se, der er noget at byde på, så der er noget godt dernede i de der timer. Ja. Hvor laver I det henne? Nede i Ejland? Nej. Vi havde øvelser deroppe, for da de var færdige med at skrive, så skulle vi jo finde noget til at bruge resten af tiden til. Og der lavede jeg så nogle samtaleøvelser, hvor vi fortalte om nogle gode ting, vi havde oplevet i løbet af ugen. Og der skulle alle sådan træde frem og sige noget, de havde oplevet. Så det var også en lille øvelse i at fortælle en god historie. Men først og fremmest har vi hygget os og med trivsel for dem for at det skulle være rart at være i klassen.